hele tur og sikkerhedsmæssigt vil der med støtte til følgende sikkerhedsinformation. I en nødsituation vil du overalt i skibet høre en alarm. Denne alarm består af 7 korte og 1 lang tone. Dette skal forholde sig. Samlingsstationerne findes på dækkene 5, 7, 9 og 10. Redningsveste udleveres på samlingsstationen. Den korteste vej til udgangene er mærket i gulvhøjde med grønne selvlysende pile. Selve udgangene er mærket med exit-skilt. Ved en nødsituation er det vigtigt hele tiden at lytte efter meddelelser over højttaler og i øvrigt forholde sig i ro. Besætningen vil være iklædt gule veste, mærket crew, og de vil assistere.
Thank you.